1911 der boede der 1100 indbyggere i Gilleleje. 30% af dem var fiskere. Udover fiskeri, så var der også en masse andre spændende ting. For eksempel, lige her bag mig, så ligger Rema 1000. Men den har ikke altid ligget der. Der var nemlig engang en stor flot biograf. I 1923 blev den første biograf bygget i Gilleleje. Der kunne sidde ca. 200 mennesker. Lidt senere hen, i 1944, så blev biografen simpelthen sprunget i luften, fordi man mente, at ejeren arbejdede sammen med nazisterne. Den anden biograf den blev bygget i 1957. Der kunne sidde lidt over 300 mennesker. Man valgte dog at rive den ned i 1983, da oliekrisen havde ramt meget hårdt, så man ikke længere havde råd til at holde det kørende. Hvis man går op igennem torvet, kan man se alle de flotte butikker. En gang kørte der en togbane igennem torvet, hele vejen ned forbi restaurant Bar til 4 og videre ned til havnen. Der lå faktisk også engang en station midt på torvet. Torv har altid været det mest populære sted i Gilleleje, hvor blandt andet Gilleleje Kro og American Ice Cream Fountain lå. Der var tit budt op til asfaltfald og andre særlige begivenheder. Lige nu står du udenfor Hotel Strand, som blev opført i 1895. Hotel Strand var med til at gøre Gilleleje populær blandt hovedstadens velhavende borgere, som kommer til om sommeren for at nyde badelivet. Lige nu er bygningen under renovering af dens nye ejer, som ønsker at bringe den gode gamle stemning tilbage. Du tror det måske ikke, men Gilleleje har faktisk haft deres helt egen dyrepark. Med aber og andre eksotiske dyr. Ja, den er god nok. Den lå ved siden af den nye togbane, lige over for Gilleleje kiosk. Håber I nydt den lille video. Nu skal I videre til næste stop, hvilket er Krostuen. I skal bare følge stien her, som vi har tegnet på Google Maps.